Velkommen her til DK Syd. Mandag kom der igen luft under vingerne, da Alsie Express igen genoptog ruteflyvningerne til København. Det skete efter cirka 5 måneder, hvor coronakrisen har været skyld i en nedlukning af ruten. Vi har taget en snak med luftfartsanalytiker i Sydbank, Jakob Petersen, om, hvordan coronakrisen har påvirket indenrigstrafikken og ikke mindst trafikken fra Sønderborg. Desuden har vi talt med direktøren for Sønderborg Lufthavn, Christian Berg, som fortæller, hvordan krisen har ramt lufthavnen. Og så har vi talt med Sønderborgs borgmester, som fortæller om, hvordan kommunen som ejer af lufthavnen ser fremtidsperspektiverne for lufthavnen. Men først skal vi høre, hvordan perioden med coronakrisen har været for det lokale flyselskab Alsie Express. Da Mette Frederiksen gik på talerstolen tilbage i marts og annoncerede den her nedlukning af Danmark, kan du huske, hvad du tænkte? I første omgang så var det jo ligesom, at nu lukker det ned. Nu er det fakta, at behovet for flyrejser, det vil dale kraftigt. Det var den første tanke, jeg egentlig havde, og så var det jo i arbejdstøj, hvordan får vi kontrolleret nedlukket det her og kommunikeret, at det drejer sig om en midlertidig nedlukning. Og hvordan oplevede I egentlig efterspørgelsen efter flyrejser i tiden umiddelbart efter? Jamen, den gik ned til nul. Altså, det var som en hjertepatient, hvor der ikke er flere hjerteslag tilbage. Hvordan var efterspørgelsen på flyrejser sådan umiddelbart efter nedlukningen? Jamen, den gik helt ned til nul. Altså, der er ingen efterspørgsel lige efter udmeldingen kom, at Danmark lukkede ned. Og I valgte så at lukke ned. Hvad var grunden til det? Jamen det er jo, når der ikke er efterspørgsel på billetterne, så er der slet ikke nogen grund til at flyve. Og den forlængede vi jo så den midlertidige nedlukning her til den 17. august. Og nu står vi på tasken til at kunne genåbne igen. Det sker så her på mandag. I har dog fløjet her i sommerperioden. Hvordan er det gået her til Bornholm? Jamen, der var jo også i de udmeldinger, der kom, at danskerne skulle tilbringe ferien i Danmark. Og om noget, så trækker Bornholm, og det er gået, jeg vil sige, nogenlunde. Bornholm blev fra vores synspunkt kvalt lidt i egen succes, og det betyder sådan set, at det var svært at finde overnatningssteder. Hvis du ikke kan finde noget sted at sove, så flyver du heller ikke. Men var der flere, der fløj til Bornholm her i denne sommer? Ja, der er flere, der har fløjet i år, end der var sidste år. Som sagt, så genåbner I flytrafikken på mandag, og det er også med en luftfartspakke fra regeringen og Folketinget på 260 millioner, som gerne skulle holde flyene i luften indenrigsmæssigt her resten af året. Er det nok? Det er i hvert fald en hjælpende hånd. Nu skal vi lige sige, til den pakke er den jo ikke udrullet endnu, og det er ikke afklaret, hvordan den kan rulles ud til selskaberne. Men hvis det nu, kan man sige, bliver rullet ud, og der man finder en løsning, er det så nok til, at, kan man sige, at I kan flyve resten af året? Ja, altså resten af året, den dækker jo, tanken ved, den er jo en støtte til den 31.12. Og så skal man jo hæfte sig ved, at forligspartierne jo også har sat sig til mål, så de i november skal tage status, og om der så skal mere til. Men hvad er jeres forventninger for resten af året, passagermæssigt? Jamen, vi ser ned i, at et sted mellem 60-80% af passagererne, de er væk, så vi starter sådan set på nul. Men hvor få passagerer kan I klare det med den her hjælpepakke? Jamen, der er det derhen, hvor hjælpepakken sikrer i hvert fald, at vi til den 31.12. kommer igennem. Formanden for Mads Clausen Fonden har været ude og sige, at de mener jo ikke, at det kun er dem, der skal holde hånden under lufttrafikken. Men hvor meget hjælp tror du, at I kan få fra den side? Det har jeg ikke så mange kommentarer til. Okay. Her til sidst, sidste gang vi talte om fremtiden, så var der jo planer om at åbne nogle ruter til udlandet, sådan midlertidigt, ligesom jeg har gjort tidligere, hvor jeg fløjede en eller to afgange. Hvordan ser de planer ud, set i det her coronaperspektiv? Jamen, kunne se, i 2020 kiggede vi jo ind i det største trafikprogram, vi egentlig havde haft ud af Sønderborg Lufthavn. Og det er jo blevet reduceret til ingenting, og det vil sige, at vores chartergæster til Italien med de tre rejsebureauer, vi havde derinde, ligesom
blev aflyst. Og det, der så er tilbage, jamen, det er vores Bornholmer-rute, som vi har fløjet fra den 22. juni, og så ja, fra den 17. august Københavner-ruten igen. Men hvad tror du, at der skal til, for at man igen kan få gang i udviklingen? Jamen, jeg tænker, det er jo en udfordrende at rejse udlands lige nu her med ændrende rejsevejledninger. Og det er i hvert fald et af de punkter, der skal til, og så skal der jo være en sikkerhed i for passagererne, at de føler sig sikre, når de er afsted. Og før det er, så tror jeg ikke, der kommer det store trafik på den vej. Og her til sidst, hvis nu skal sende en anmodning til regeringen og Folketinget, nu med den første hjælpepakke, hvad skal der til for, at man kan sige, at indenrigstrafikken er sikret? Jamen, det er ikke gjort på et halvt år, at man er tilbage. Og det er det jo. De mest optimistiske prognoser siger jo 2 år. De pessimistiske er på 5 år, inden man er tilbage på det passagertal, man var før coronaen. Og at man lige har det i mente. Og vil I kunne klare 5 år på et niveau, som er væsentligt lavere end normalt? Ikke uden hjælpende hænder. Og sådan lød det altid, da vi talte med direktøren for flyselskabet Altea Express. Og nu skal vi høre, hvordan coronakrisen har påvirket indenrigstrafikken og ikke mindst trafikken fra Sønderborg. Hvad er det for en situation, som luftfartsbranchen står i? Ja, generelt er luftfartsbranchen i fuldstændig kaos, kan man vel sige, i øjeblikket. Stort set alle de store flyselskaber rundt om i Europa, at de skal have statshjælp, altså penge fra staterne, for at overleve. Der er ret beset kun Ryanair, EasyJet og til dels nok Wizz Air, som kan overleve på egen hånd. Alle andre flyselskaber, de vil være gået konkurs, hvis ikke det var for kæmpe store hjælpepakker fra staterne. Og hvad kan man sige, hvad har det betydet, at selskaberne havde det hårdt presset i forvejen økonomisk, da krisen så ramte? Ja, årsagen til, at det her bliver så svært, det er selvfølgelig dels, at man står uden indtægter en lang periode, men også, at rigtig mange flyselskaber har haft svært ved at tjene penge i perioden op til. Og det gør jo altså, at de har ikke haft ret mange penge på kistebunden. Der har ikke været noget at tære af, og pludselig så forsvinder indtægterne, og det gør altså, at de bliver meget sårbare. Hvis vi nu så kigger på et Danmarks perspektiv, hvad har det her betydet for indenrigstrafikken? Jamen, indenrigstrafikken har jo været i og for sig været stort set lukket ned en periode. Den er startet op igen, og nu har vi så også med den luftfartshjælpepakke, der er kommet fra regeringen, har vi så også fået noget støtte, så man faktisk kan holde flyene i luften. Det ser ud til, at der bliver givet tilskud til, at de her indenrigsruter, de flyver, selvom flyene ikke er fyldt. Men hvad var det for et marked, som blev ramt af denne krise? Hvordan så indenrigstrafikken ud før nedlukningen? Jamen, indenrigstrafikken har i og for sig været fin, når vi kigger i Danmark, også op til krisen. Men det ændrer ikke på, at flyselskaberne generelt har haft svært ved at tjene penge, og det gør altså, at de bliver udsatte. I den her industri, der er der ikke råd til, at du pludselig står 3 måneder uden indtægter, fordi det er rigtig dyrt at have fly, det er rigtig dyrt at have personale, som ikke kommer i luften, når det er sådan, at du ikke har nogen indtægter. Men nu omtale selv den her hjælpepakke på 260 millioner. Hvor meget betyder den i forhold til, at kan man sige, at indenrigsruterne får luft under vingerne? Altså, der er ingen tvivl om, at den hjælpepakke, der er kommet direkte rettet mod luftfarten, kommer til at hjælpe indenrigstrafikken. Den kommer til at give nogle tilskud, så flyselskaberne faktisk kan sende fly på vingerne, også selv om de ikke får solgt ret mange billetter i de fly. Det er med til at sikre dem nogle indtægter, selvom passagererne ikke er der. Og det er det, der skal til for at sikre, at flyene de kommer i luften. Og det er nok det, der skal til, i hvert fald i første omgang, for at få passagererne til at flyve. Men det kan godt blive en ret langstrakt proces, det der med at få markedet tilbage på det niveau, som vi har kendt tidligere. Kigger vi sådan lidt mere globalt på luftfarten, så er der en frygt for, at vi måske skal helt frem i 2023, måske endda 2024, inden markedet for luftfart, det er normalt. Og vi kan jo også se det, når det er sådan, at man kigger på, hvad der bliver søgt på flybilletter for danskere, der skal ud i verden. Søgningerne og lysten på at rejse i øjeblikket er bare markant lavere, end det vi har været vant til inden corona. Men hvis du kigger på kortet over antal indenrigsruter i Danmark,
Tror du, at det vil være samme antal, når vi nu går ud af måske 2021? Altså, jeg er ikke så meget i tvivl om, at destinationerne vil være de samme. Men man kan godt risikere, at der bliver færre frekvenser. Og det er jo en del af, det er jo noget af det, der skal binde Danmark sammen. Det er jo, at der er høj frekvens med masser af daglige afgange på de her ruter. Og det er nok det, der i første omgang kan komme i spil. Det er, at man sænker antallet af daglige flyvninger. Og simpelthen for at forsøge at få bedre indtjening på de flyvninger, man så faktisk laver. Man kan sige, at en af de ruter, der er jo blevet ramt af det her, det er ruten fra Sønderborg til København, Alsi Express. De har så haft en nedlukning siden marts, og de åbner op den 17. august. Det er jo hovedsageligt forretningsfolk, der bruger den forbindelse. Hvordan, kan man sige, har de været ramt af nedlukningen? Jamen, der er ingen tvivl om, at det har gjort tingene mere besværligt for forretningslivet her i Sønderjylland, at den rute ikke har været der. Og jeg ser egentlig en situation, hvor det er sådan, at mange selskaber, også industriselskaber, nu har vi Danfoss, der er rigtig store hernede, i og for sig er tilbage i bedre gænge, end hvad man var, da dengang coronakrisen krassede allerhårdest. Så jeg tror egentlig, at vi vil se de forretningsrejsende komme ind i flyene igen og bruge den her rute. Om vi kommer op på samme, om man kan komme op på samme belægning, som det, man har været vant til, det er nok i første omgang tvivlsomt. Men jeg tror, man skal være glad for, at det ikke er fritidsruter, man skal til at starte op her, fordi det er som om, at de fritidsrejsende, de er nervøse i øjeblikket, og de fritidsrejsende, der vil fra København og videre ud i verden, dem er der altså ikke ret mange af i forhold til, hvad vi har set tidligere. Men når man nu kigger på den her coronakrise, så har det jo vist sig, at der er mange mødeaktiviteter, der er jo så flyttet over til Skype. På hvilken måde kan det true en eksistensgrundlag for en rute, som hovedsageligt beflyves af forretningsfolk? Mit bedste bud er, at når vi kigger på det på forretningsrejser generelt, så vil det være det marked, der hen over de næste 2-3 år vil blive hårdest ramt. Jeg tror, at når der er sådan, at sikkerheden ellers er på plads, så tror jeg, at der er mange fritidsrejser, der vil begynde at flyve igen, når vi kigger ind i 2021. Men de forretningsrejsende, de har fået smag for Zoom, de har fået smag for Teams og den type møder. Og det vil betyde, at markedet for forretningsrejsende vil blive svagere, end hvad det har været tidligere. Og det kan godt påvirke en rute som det her. Men jeg har ikke fantasi til at forestille mig, at det kommer til at påvirke så meget, så det bliver et kæmpe problem, når det er sådan, at vi taler ruten mod Sønderborg og København. Men det er også et sted, hvor vi kommer til at opleve en, tror jeg, svagere udvikling, end vi har set tidligere. Og der vil gå nok også nogle år, inden passagergrundlaget er helt tilbage på det niveau, som man har oplevet tidligere. Alsi Express har jo tidligere talt om andre muligheder, og de har jo fløjet nogle enkelte afgange til udlandet. Hvordan ser du sådan en udvikling af et udlandsrutenet i eftervirkningerne af coronakrisen? Jeg tror, det er noget, som man skal være meget, meget påpasselig med i forhold til, hvor stort det brød, man slår op. Der er ikke ret mange fly i luften nu. De fly, der er i luften, de er dårligt fyldt, meget dårligt fyldt i forhold til, hvad vi er vant til. Så rejselysten er ikke ret stor. Det gør selvfølgelig også, at man skal passe på med, hvor stort det brød, man slår op. Det er dyrt at have flyene parkeret på landjorden, men det er endnu dyrere at sende dem i luften, hvis de er tomme. Så det er noget, som man skal være forsigtig med. Man skal være sikker på, at man har en rigtig god forretningsplan, at man har sikkerhed for, at der også er passagerer på de ruter, som man starter op, hvis det er den vej, man ønsker at gå. Men hvordan ser du fremtidsudsigterne for et regionalt flyselskab som Alsi Express? Svære her på den korte bane, det er der ingen tvivl om. Altså, ligesom alle andre flyselskaber har brug for mere kapital, og for at der kommer noget ekstraordinær redningsstøtte, så vil det formentlig være det samme billede her i området. Men man har et meget, meget stærkt fundament, fordi man også er, kan man sige, skabt ud af Danfoss' ønske om at kunne komme ud i verden. Et globalt, kæmpestort, stærkt dansk selskab. Og det er klart, at det giver Alsi Express en masse støtte. Ja, fordi sidste år, der gav de 15 millioner i støtte. Men
Hvor afhængig er Alsie Express af Danfoss? Jamen, der er ingen tvivl om, at i det her område, der er man meget afhængig af at kunne flyve Danfoss medarbejdere til København, og så mange af dem skal formentlig derfra videre ud i verden. Så der er ingen tvivl om, at et Danfoss, der har det godt, og formentlig også vil få det bedre hen over den næste periode, kan godt være, rigtig sundt for, at tilbagefaldet for Alsie Express ikke bliver alt for stort. I forhold til Sønderborg Lufthavn, der har man jo længe haft store ambitioner. Der skulle bygges ny terminal, og der skulle tiltrækkes nye ruter. Hvordan har så nogle ambitioner det i disse tider? Ja, det er ret beset ambitioner, som man bør pakke væk. Men når det er sagt, så er det også sagt med et lille smil på læben, fordi hvis man bare er heldig et enkelt sted eller to, så kan man jo faktisk indfri meget af mange af de ambitioner, man har. Større er udgangspunktet ikke i Sønderborg. Så det handler i og for sig bare om at have en heldig hånd eller to, eller en dygtig hånd, skal man måske kalde det. Så kan man godt nå hjem på det. Men generelt, når vi kigger luftfarten, så er der altså ikke tiden til de store ambitioner. Det er det ikke. Det her, det er et marked, hvor passagerantallet ser ud til at være svagt i de næste 2-3 år, og svagere end det, som vi har været vant til. Og så skal man altså have meget selvtillid for at forsøge at sætte noget stort op her. Det her, det er en industri, hvor det er sådan, at der næsten notorisk bliver smidt gode penge efter dårlige, hvor det er svært at skabe en fornuftig forretning. Så det er ikke, det er for mig at se ikke tiden til de store armbevægelser, men det er ikke det samme som, at man ikke godt kan lave en rigtig stærk indsats i Sønderborg, og måske være heldig og dygtig og tiltrække et flyselskab eller to, og få skabt en rute eller to mere, som gør, at man kan løfte hele passagertallet. Som vi også har talt om ved tidligere interview, hele den her miljøbevægelse. Hvor meget tror du, det kommer til at fylde, når folk så begynder at rejse igen, at de måske så tænker at bruge en mere grønnere transportform? Jamen, altså man kan sige, når vi taler Sønderborg og København, så er der alternativer, der er grønne, men generelt for luftfarten, så rigtig meget af det, der bliver fløjet. Og det handler jo også om, hvor nogle af Danfoss' medarbejdere skal hen, blandt andet når de skal til Østen og når de skal til USA. Altså en meget, meget stor andel af den CO2-udledning, der sker i luftfarten, den sker altså på nogle ruter, hvor der ikke rigtig er nogle alternativer. Og det gør det selvfølgelig svært, men det er klart, og vi kommer også til at se bevægelsen herhjemme. Den er udsprunget fra Sverige med deres flyskam, at vi kommer til at se det mere herhjemme, vi kommer til at se det i Europa. Den grønne dagsorden vil også betyde, at mange vil forsøge at se, nogen, om ikke hver gang, men så nogle gange, om der er et mere grønt alternativ til flyvningerne. Og nu er vi også begyndt igen at tænke nattog, og et privat svensk selskab til at køre nattog fra Sverige gennem Danmark, ned i Jylland og så til forskellige destinationer. Hvis vi nu taler privat rejser fra Sønderjylland, hvor meget tror du, at det kan presse luftfartsbranchen? Jamen, altså, jeg er ikke i tvivl om, at det også er noget, der kan være med til at presse. På kort sigt tror jeg ikke, at det her det kommer til at fylde så meget, at det er det, der ødelægger det. Men der er rigtig mange forskellige bevægelige dele i det her. Man kan sige, at corona fylder rigtig, rigtig meget. Og jeg tror også, at effekterne af corona vil være langt større i en periode, end de effekter, vi kommer til at se af forbrugernes grønne lyst. Lyder altså fra Jacob Pedersen fra Sydbank. Lufthavnen på Kær Halvø har eksisteret siden 1969, og de sidste små 4 år har det været med Christian Berg som lufthavnsdirektør. Men hvordan har de sidste 5 måneder været her under coronakrisen? Det har vi talt med direktøren om. Kan du huske, hvad du tænkte tilbage i marts, hvor Mette Frederiksen gik på det berømte pressemøde og annoncerede den her nedlukning af Danmark? Ja, jeg tror, det er en af de dage, man kan huske, ligesom man kan huske andre nedslagsdage i tiden. Jeg kan huske, at vi stod lige foran og skulle eksekvere på vores charter sommerprogram. Det hele det gik rigtig godt. Vores tanke om, at vi skulle til at lægge sidste hånd på en ny ejerstruktur og bygningen af en ny lufthavn var meget tæt på. Så det skyllede væk med sådan over et øjeblik, over et sekund. Det blev sådan en granatschokstilstand, var i. Men hvis I nu vender tilbage til coronakrisen lidt senere. Du har været direktør her i Lufthavnen i 4 år. Hvad er det for en periode? Hvad er det for en udvikling, der er sket? Jamen, vi har været igennem en vækst kontinuerligt i de 4 år, jeg har været her. Borget af, at det går godt i Danmark, det gik godt for erhvervslivet. Der var mange, der skulle ud og rejse. Der var mange internationale kunder. Der var mange satsninger i Sønderborg. Man byggede et nyt hotel.
Så der var flere ting, som spillede ind i, at vi også kunne se nogle voksne passagertal. Plus at vi var ude at arbejde i markedet for chartertrafik, hvor at vi gik fra, hvis jeg husker tilbage fra 16, der havde vi en charterafgang om sommeren, til at vi gik ud sidste år med på den anden side af 60 afgange om sommeren. Så det har været en vækst hele vejen igennem, og vi var 70 gæster fra i 19 at slå, hvor den all-time high rekord for passagerer i Sønderborg. Og så nævner du også, at I var i gang med at arbejde på en ny ejerstruktur. I dag er det jo Sønderborg Kommune, der ejer lufthavnen 100%. Hvad skulle en ny ejerstruktur være med til at gøre? En ny ejerstruktur skulle være med til at få noget investeringskapital ind. Og altså, hvis man kigger omkring, så bare i Danmark, så er ejerstrukturerne i lufthavnen meget forskellige. Det er tit med det offentlige indover, fordi det er jo et stykke infrastruktur, men man har også behov for at få noget privat investor med indover for at eksekvere på nogle af de planer, vi havde, som var at gøre det her til ikke kun til en meget velfungerende, veldrevet lufthavn, men at blive kommissorium for, hvad man egentlig teknisk kunne gøre i en lufthavn. Men I stod altså der i marts, tæt på opstarten af det, der kunne blive den bedste sæson, så lukker det ned. Der var 5 afgange om dagen til København. Det går så ned til 0 afgange. Hvad er det, der sker? Jamen, vi skal jo til at indrette os. Man stiger jo stift blikket på, hvornår er den næste opdatering på det her. Og man klarer, vi kigger rundt i verden og ser, hvad er det, der sker. Vi er jo nødt til at indrette os. Jeg er nødt til at kigge på, hvad skal vi gøre med vores medarbejdere? Hvordan skal vi indstille os? Vi venter på nogle retningslinjer for, hvordan skal vi forholde os til hele det her? Vi gør, som du siger, over natten kan vi slukke ned, men hvor længe? Og alle de her tanker, det har jo ikke nogen, der kan stadig gøre sig nogle tanker om, hvor længe var det her ved. Så jeg synes, det var en jeg husker tilbage på en hård tid, hvor at man var ramt af sådan en slags granatchok. Luftfart har været ekstremt hårdt ramt af det her, fordi vi skulle finde ud af, hvordan vi skulle passe på hinanden. Ikke kun på passagerer, men også internt. Hvor mange var ledes? Hvad måtte vi? Hvad kunne vi? Og der er vi jo stadigvæk her i, at vi er nødt til at selvfølgelig udvise det her berømte samfundssind og sende folk hjem og sørge for, at medarbejderne ikke, at vi arbejdede på en måde, som gjorde, at vi ikke i større udstrækning kunne smitte hinanden. Så det har været sådan en navigerende kaos, vil jeg sige. Men I kørte så ned på et absolut minimum af personale, fordi I skulle stadig være operationelle, hvis der i situationen, hvor der er brug for et fly, der skal lande. Men hvor meget er det absolut nødvendige? Hvor mange var der på arbejde? Jamen, der skal selvfølgelig være en tårnbemanding, og der skal være et brandberedskab, når vi taler større fly. Så vi var jo nede på, at vi havde 6 mennesker på arbejde. Administrationen arbejdede hjemmefra. Jeg selv var her også. Så det var neddrosling, men vi var stadig nødt til at være opmærksom på, Der har været forskellige faser i det her. Vi har jo en baseoperatør, som lever af at sælge privatflys, eller som er på privatflysmarkedet. Og der var jo meget gang i det marked, så det kan godt være, at man ikke kunne komme til København. Men de der privatjets, de var altså på vingerne på alle tider af døgnet, så dem var vi jo nødt til at servicere. Vi kan jo ikke bare lukke, når vi har nogle kunder i lufthavnen, som har behov for det, for at vi er åbne og fleksible. Så det var noget med at udvise meget stor fleksibilitet i den første tid. Med tiden så blev nedlukningen jo så forlænget. Oprindeligt så Alsie Express havde håbet på, at de allerede kunne komme i gang et par måneder efter. Men det er jo først sket nu. Hvad tænkte du, da det med tiden hele tiden blev forlænget? Jamen, det er jo frustrerende at sidde og kigge ind i, men man må også bare acceptere, at det her, det, som jeg sagde før, det er jo mange faser, det har været igennem, og vi er jo ikke engang færdige, men man troede, det ville gå måske væk hernede ganske kort tid efter, og så ville verden blive normal, men det gjorde den så bare ikke. Så vi måtte jo også indstille os på, at det her det kunne have været længere varighed, og begynde at tænke, hvad gør vi? Hvad skal vi bruge vores medarbejdere til, når vi er lukket? Men det er jo således i en lufthavn, at om der er trafik eller ingen trafik, hvis den skal være åben, så skal der være folk på arbejde. Vi skal jo være operationelle, og det kræver så en del ressourcer.
Så man var sådan åben, men det svarede til at have en butik, og der var ikke nogen, der var ikke nogen gæster i byen. En solstrålehistorie har så været Alsi-Express rute til Bornholm. Hvad synes du om, at man på den måde så får noget positivt ud af den her krise? Det er jo fantastisk, at vi har haft succes med det, og Alsi-Express har haft succes med det. Vi kan se på belægningerne, at folk er glade ved at flyve det. Jeg synes også, når vi taler med kunderne, at folk er ikke så nervøse, men vi tager også alle de forholdsregler, man skal tage. Som jeg tror, at jo længere tid der er gået, jo mere accepterer man måske, at det her er en præmismåde for det første, at man skal forholde sig til. Men også dejligt, at man bare kan. Jeg tror, at der er rigtig mange mennesker, som er trætte af at være hjemme. Så det, man kunne komme rundt i Danmark, det synes jeg har været fantastisk. Og nu er trafikken så startet op her i mandags. Hvordan har du det med det? Det er jo dejligt at være i gang igen. Det er helt fantastisk. Man kan mærke det i hele lufthavnen, også på selvfølgelig alle medarbejdere, at det er bare dejligt, at der sker noget igen. Der holder nogle flyvemaskiner. Vi er glade igen. Ikke så glade, som vi gerne ville være, men vi har forståelse for hvor kritisk det her er. Men vi er glade for at være i gang igen. Men det kan jo kun lade sig gøre, fordi at regeringen og Folketinget har lavet en luftfartsbranche, som støtter med omkring 260 millioner, hvor lufthavnene så får en del af det til at kunne nedsætte taksterne. Men spørgsmålet er det nok? Det er det jo, det ved vi jo ikke. Altså, det er jo noget, vi har diskuteret i branchen og med vores brancheorganer under Dansk Industri i gennem længere tid. Vi ved jo ikke, om det er nok, fordi vi er forskelligt indrettet og har forskellige volumer. Men set ud fra et Sønderborg-perspektiv, så kan det godt være ganske godt. Men nu vil jeg ikke gå ind i politik om, og hvem der skal have og ikke skal have. Men bare det, at der er forståelse for, hvor vigtig en branche vi er for både for sammenhængskraften i Danmark, men også for mobiliteten internationalt, det er vi selvfølgelig glade for. Vi ved også, at penge brændes meget, meget hurtigt af i flyvemaskiner, og med de belægninger, man ser rundt omkring, og der er i lufthavnene, så brænder de altså hurtigt af, de her penge. Men I har fået nogle penge, så I også kan nedsætte lufthavnsafgiften. Er det så noget, der er sket? Nej, det vil sige, at det er ikke på plads endnu. Fordi det er sådan, at den lufthavnspakke, der nu er på plads, den er i høring, PT. Og den høring, den stopper sig ganske snart, og så kan vi så bedre få klarhed over, hvad kan vi, hvad må vi. Der er også noget jura i det her. EU har også en mening om, hvordan vi anvender pengene. Så det er ikke alle takster, man må bruge. Og det er igen, vi er forskellige indrettet i lufthavnen. Nogle har egen handling, det har vi her i den her lufthavn. Det har man ikke i Københavns Lufthavn, det har man ikke andre steder. Der er nogle takster, man må nedsætte, men ikke alt. Det skal vi lige finde ud af, hvordan vi skal navigere i. Men hvor bekymret er du sådan på vegne af indenrigstrafikken efter coronakrisen? Jamen, indenrigstrafikken tror jeg, også lufthavn, som har indenrigstrafik, kigger med lidt bekymrende mine på det, fordi det er jo noget, som har været nedadgående i mange år. Der er jo andre transportformer, og der er forskellige politiske ønsker til, om hvor meget og hvor lidt der skal flyves. Det er jo også et tema. Altså Sønderborg, København, vi er så langt fra hovedstaden, så jeg har en tro på, at vi har et stabilt marked på det. Som vi også lige kom ind på i starten, så stod vi på tærsklen til en god sommer, og med en måske nyere ejerstruktur og store planer for lufthavnen, der skulle bygges om. Hvordan ser de her planer ud nu? Jamen, det er jo noget, vi har drøftet med lufthavnens ejerskab, som selvfølgelig er Sønderborg Kommune og erhvervsudvalg og nedsat bestyrelse. Og der er et politisk ønske om, at vi lige ser tiden lidt an. Og så derfor så har vi udskudt beslutningen i 24 måneder. Så det, vi gør nu, det er, at vi livstidsforlænger vores eksisterende facilitet. Og så ser vi lidt tiden an fremadrettet. Ifølge flere, så har den her coronakrise sat luftfartsbranchen 5 år tilbage i tiden. Altså, der vil gå 5 år, før vi oplever det her passagertal, vi havde før. Er det noget, der bekymrer dig, den udsigt? Ja, naturligvis. Når man tænker på, hvor vigtigt, at vi ved, at i Sønderjylland blandt andet, hvor vigtigt det er at have en velfungerende lufthavn, og vi vil gerne vil booste det hele en anelse. Altså,
Jeg tror, jeg har en tro på, at det trods for, at både internationale brancheorganer og andet for luftfart siger, at der går de her 4-5 år, så er det jo forskellige zoner, hvis vi inddeler verden i zoner. Jeg tror, at det marked, som vi kigger ind i her i Norden og Europa, kommer hurtigere i gang, end man gør måske andre steder. Så, men igen, jeg tror, at det er rigtigt, at der går en 3-4 år før, at tingene er i indeks et eller andet af, hvad der var i 2019, som er acceptabelt. Men tror du så også, der går 3-4-5 år, før man så kan komme videre med de her planer for Sønderborg Lufthavn? Ja, det er jo en ren gætteri, om det er, hvad det er, men man kan jo sige det både i en kontekst af, at man kan vinde på, at markedet er der, og så skal man til at bygge, eller man kan klargøre sig til, at markedet kommer. Der er jo sådan lidt to forskellige strategier eller scopes i det. Jeg tror, vi må sætte lidt andet, for det ses i sådan et større perspektiv. En lufthavn understøtter jo en region, både erhvervsmæssigt og turismemæssigt, så hvis der kommer gang i nogle af de sektorer, så tror jeg også, man ser måske mere positivt på, at man skal til at bygge en lufthavn hurtigere, end en marked måske reagerer. Men du regner stadig med, at næste år, at der måske kommer lidt mere luft under vingerne på chartertrafikken? Det håber jeg. Jeg var lidt mere positiv for noget tid siden, men jeg synes, at der kommer nogle tilbageslag. Der er nogle markeder, der åbner og lukker. Der er et Spanien, som er et meget, meget stort chartermarked for danskerne. Det var vi jo lige på vej ind i, og så lukkede nogle af de mest populære regioner ned igen. Så det er utroligt svært at sige, men vi håber. Jeg har nu Sønderborgs borgmester Erik Lauritsen i studiet, og Sønderborg Kommune er jo ejer af lufthavnen. Så hvad siger du så til, at indenrigstrafikken til København igen er startet her i mandags? Jamen det er selvfølgelig vigtigt, at ruten er kommet i gang nu. Ruten til København er en livline og en aldeles vigtig infrastruktur for Sønderjylland. Og selvom behovet lige nu nok er begrænset, fordi få vil ud og rejse, og virksomhederne de holder igen osv., så er det jo vigtigt at holde det tilbud og den mulighed i gang, og derfor er det godt, at der kom en hjælpepakke, der gør, at altså også kan se, at en fordel i at få startet op nu, så skal man jo stille og roligt bygge op igen. Vi var rigtig godt på vej. Det er jo nogle acceptable passagertal, og så det bliver en lang periode, det skal bygges op igen. Hjælpepakken vender vi tilbage til her senere. Men i forhold til trafiktallet, så var det jo en stigende kurve frem mod marts, hvor det så hele blev lukket ned. Hvad tænkte du, som nu hvor Sønderborg ejer lufthavnen, da det lige pludselig kan man sige, gik ned, og det hele blev lukket ned for flytrafikken? Jamen det er klart, at lufthavnen koster, og det har den gjort de sidste mange år, hvert år kommunen 8-9 millioner kroner at have i gang. Det er jo sådan en fast udgift, vi nærmest har haft for at sige, jamen det er der behov for i det her område. Det vil det også være i fremtiden. Og vores altså, den kommunale økonomi er ikke så meget afhængig af, hvor mange der flyver. Men det er jo derfor, vi har en lufthavn. Det er jo fordi, der skal være aktivitet, og vi skal med den gode infrastruktur, skal vi understøtte de mange virksomheder i vores område, som er afhængige af at kunne komme ud i verden og kunne komme til København, hvor rigtig mange ting jo sker. Så økonomisk, jo, vi får et ekstra underskud i år, som vi formentlig får dækket, men det handler jo mere om, hvor uendelig vigtigt det er, at vi holder gang i den lufthavn, og at der er nogen, der vil flyve og kan få økonomi at flyve. Det er jo det vigtigste. Så på nuværende tidspunkt kan I ikke sige noget om det her kommer til at betyde noget for økonomien, om vi kommer til at skulle betale ekstra i år? Jo, altså jeg kan godt forudse, at vi får en ekstra udgift på i størrelseorden 2-3-4 millioner kroner.
på grund af den her nedlukning. En del af det vil vi stadigvæk forsøge at få kompensation for, ligesom alle de andre kommunale ekstraudgifter, vi har haft under coronakrisen. Men altså, vi har jo som byråd sagt, jamen vi er garant for, at der er en åben lufthavn, der er en mulighed for at flyve. Så er der den anden del af virksomheden, det er der nogen, der vil og kan holde økonomi i at flyve, for ellers hjælper det ikke noget, at vi har en lufthavn. Men altså byrådet har jo sagt, jamen det er så essentielt, at der kan flyves fra Sønderborg. Så vi bruger hvert år det der store beløb på at holde den. Men hvis det nu kommer til at koste ekstra 4 millioner, så håber jeg, at det bliver dækket ind af de hjælpepakker fra regeringens side? Ja, altså der er det jo, at vi som kommune får dækket ekstra udgifter til hjemmepleje, til hjælpemidler og alle de der ting. Og vores lufthavns ekstra udgifter søger vi på samme måde at få derfra. Virksomheden, Alsi og andre, som har deres virksomhed ude i lufthavnen, de søger jo fra en anden hjælpepakke, altså virksomhedernes mulighed for at få hjælp. Så det er to sider af den samme sag. En af forudsætningerne for, at trafikken nu kunne komme i gang her i mandags, det var den hjælpepakke, der er kommet til indenrigstrafikken, som ligger på omkring de 260 millioner kroner. Er det nok? Det tror jeg ikke, det er. Og det var også det, vi gjorde rede for, da vi snakkede med politikerne på Christiansborg, at der er brug for en lang periode, hvor de her selskaber skal have hjælp for at have økonomi til at vente på, at passagertallet igen er op og bæredygtigt. Så jeg tror, man kommer til at kigge på det igen. Men det var jo ligesom også for at sige, nu skal vi hjælpe det i gang her og nu, og nu kigger vi på den her periode, og så må man så tage det igen senere. Jeg synes, det er en fair ordning, der er lavet lige nu, men jeg er jo helt sikker på, at man kommer til at kigge på det igen. Ja, fordi det er jo nogle af pengene er øremærket til at støtte selskaberne, og andre er jo så til lufthavnene, som så kan nedsætte taksen. Jeg talte også tidligere med Dennis, direktør for Alsi Express, der også siger, at hvis det fortsætter en dårlig tendens også ind i 2021, så er det beløb, der er afsat, ikke nok. Så hvad vil du gøre for at presse regeringen og Folketinget til at tænke, at der måske skal endnu en pakke til indenrigstrafikken? Jamen, vi vil selvfølgelig følge det her tæt, og vi vil også kigge på, er der noget, vi som byråd kan understøtte med for at skubbe gang i det igen. Men ellers så vil jeg jo sammen med virksomhederne derude selvfølgelig holde de møder og lægge det pres og gøre forståeligt, hvor vigtigt det her det er for vores område og for de virksomheder, som jo også beskæftiger ret mange medarbejdere faktisk. Vi skal også tale lidt om lufthavnen, som Sønderborg Kommune har haft nogle ret store planer for, at der skulle bygges ny terminalbygning, blandt andet. Hvordan ser fremtidsudsigterne ud for det projekt? Jamen det er klart, vi havde store ambitioner. Vi har som byråd har vi reserveret et meget stort millionbeløb over de kommende år til udvikling af lufthavnen, 75 millioner kroner, og vi håbede jo, at vi sammen med nogle private partnere i området skulle udvikle den her lufthavn og også bygge ny terminal. Det er ikke det vigtigste, men det vigtige er, at vi sikrer, at der er en lufthavn, som kan håndtere flyene og som må med de nye regler og så videre, der kommer hele tiden, så skal den opgraderes, og det kommer til at koste en del penge. Det er klart, at i den situation, vi er i nu, der må vi alle sammen sætte de store ambitioner lidt på hold. Men det betyder jo ikke, at vi ikke arbejder videre. Vi kommer til inden for 2020 at sætte arbejde i gang ude i lufthavnen, som netop sikrer, at den gamle terminal den kan holde i nogle år endnu, og at den kan overholde de mange regler, der er.
det er det vigtigste investering lige nu. Så håber vi stadigvæk på, at vi når til enighed om at lægge lufthavnen i et selskab, hvor der også skal være en privat partner. Og så er vi med dem, vi forhandler med om det, også enige om, at de store planer er selvfølgelig udskudt, indtil vi ser, hvordan det går med den her indenrigstrafik. men det er jo ikke sådan, at vi... at vi skrotter det hele, det gør vi ikke. Pengene er der i vores kommunale budgetter, men det er klart, at vi kommer til at vente lidt. Det vil være fuldstændig useriøst at gå i gang med store udviklingsplaner lige nu. Omvendt skal man jo også være klar, når så mulighederne de er der igen. Der vil også tale om, at der skulle mere udenrigstrafik i lufthavnen. Ja. Og eksperter taler om, at selve udviklingen, eller i hvert fald det niveau, vi var på før krisen, det tager måske 5 år, før vi når dertil igen. Så kan du se, at det måske først er i 2025, man begynder planerne med lufthavnen? Jamen, jeg tror, vi alle sammen håber, at hvad skal man sige, verdensøkonomien kommer hurtigere i gang igen, men det er jo det, hvor vi siger, at vi må afvente, vi må tage det, kigge på det igen om et halvt år, hvor er vi nu hen, kigge igen, og hvornår skal vi så sætte nye planer i gang. Fordi der kan sagtens gå 3-4, måske 5 år, inden vi skal tænke i og lave terminal og udvidelse af baner osv. Men jeg er ret sikker på, at Sønderjylland har også i fremtiden brug for god infrastruktur, også i luften. Ja, for hvad er det for et fremtidsscenarie, du ser for Sønderborg Lufthavn? Jamen, men det er jo her og nu, der kan vi jo kun se ind i, at vi skal holde gang i ruten til København. Vi skal sørge for, at der er nogen, der kan have økonomi og flyve til København, det er vigtigt. Så arbejder vi videre på at udvikle den der charterturisme, som jo faktisk også er godt i gang. Jeg kommer lige fra lufthavnen, og den var jo fuld af mennesker, som skulle til Bornholm i det her tilfælde, men vi har jo også selskaber, som gerne vil flyve ud fra Sønderborg, ud i Europa til et par turistdestinationer, og det skal vi blive ved med at dyrke. Og på den måde også skub aktiviteten op i lufthavnen, så den bliver bæredygtig, bliver den nok ikke økonomisk. Jeg tror, Sønderborg Kommune skal blive ved med at putte penge i, hvis vi vil have en lufthavn. Men vi skal jo gerne have mere aktivitet. Og når der ikke er den samme efterspørgsel efter hos virksomhederne for at flyve ud i verden, jamen, så skal vi arbejde på nogle andre fronter, og det kunne være turismen, vi skal arbejde videre på. Der er nogle muligheder. Men synes du, at det på sigt er værd at have en lufthavn, hvis Sønderborg Kommune skal blive ved med at betale? Altså, så længe vi har så mange store og også mindre virksomheder i vores område, som er afhængige af hurtigt at kunne komme ud i verden, og det, jeg kan ikke forestille mig en verden, hvor vi ikke har brug for at skal ud og forhandle og lave aftaler osv. rundt omkring i verden. Så længe vi har en erhvervsstruktur, som den er nu, der er jeg ret sikker på, der er behov for det. Og det handler jo om arbejdspladser, det her. Det handler om også, er Sønderborg-området, er Sønderjylland et sted, hvor man kan og vil drive virksomhed. Og det med at bosætte sig som medarbejder, jamen så tror jeg, byrådet vil straks have rigtig langt for at holde den lufthavn. Jeg kunne også ønske mig, at flere i Sønderjylland så vigtigheden af den, så vi ikke skal blive ved med at trække den selv, men det har nok lange udsigter. Vi skal også lige runde en mulig fast forbindelse til Fyn, som I også er fortaler for. Du mener ikke, at sådan en fast forbindelse kan underminere grundlaget for en indenrigsrute til København, hvis det nu... Ja, så ville det måske kunne tage til København på under 2 timer. Det ser jeg ikke lige for mig, men som sagt, der kan og der vil ske en kæmpe udvikling i de kommende år.
lige nu der er luftfart jo den store også CO2-synder. Hvor hurtigt kommer luftfarten over på noget andet brændstof og så videre. Hvis den gør det for vi andre flytyper, jamen så er det jo bare et supplement. Så vil landevejstrafik og lufttrafik bare supplere hinanden. Hvis ikke det lykkes, så tror jeg, at det bliver dyrt at flyve. Så kan det godt være, at det bliver bedre med trafikken på vejen og så videre. Men jeg synes, der er mange usikkerhedsmomenter i det, men de ligger så langt ud. Og her og nu, der er vi nødt til at koncentrere os om at holde gang i den her lufthavn. Altså Fyn-forbindelsen, den kommer jo ikke hverken om 3 år eller om 5 år, så den ligger et stykke ud. Og jeg ser ikke, at det er enten eller. Jeg ser faktisk, at det er begge dele. Og det er jo, det handler jo rigtig meget om alle de andre tiltag, som er i gang i det her område med turismen, som buner nu, men jo som får yderligere et skub, når der kommer et stort ferieresort. Vi skal have flere mennesker hertil. Sønderborg bys kraftige udvikling gør jo, at Sønderborg bliver mere attraktiv, men så skal infrastrukturen også være der, for ellers så kan de være spildt, alle de store investeringer, vi har gjort. Men du nævnte også, at du kunne egentlig godt tænke dig, at I ikke sad alene med den her opgave, så hvordan vil du eventuelt kunne få de andre sønderjyske kommuner med? Jamen, jeg vil da blive ved med at arbejde for, at man ser lufthavnen som Sønderjylland og de sønderjyske virksomheders gode mulighed for at komme hurtigt ud i verden, uden at skal hænge på motorvejen. Og så er det også i Sønderborg, at der ligger et universitet, eller en afdeling af et universitet, som alle i Sønderjylland burde have øje for. Og der betyder infrastruktur også noget, hvis man skal blive ved med at investere på Altion og så videre, så skal det være for hele Sønderjyllands vedkommende. Og der kræves det så også infrastruktur. Jeg siger ikke, at de andre kommuner skal ind og betale en ligelig part af de udgifter, der er. Men i forbindelse med nogle udviklingsaktiviteter osv., der burde man se helheden. Se, at Sønderjylland er afhængig af så mange forskellige elementer, som vi skal være fælles om. Lige nu der er det som om, at vi stadigvæk sidder og passer vores ting. Og det er ikke gavnligt for Sønderjylland. Erik Lauritsen, tak fordi du kom i studiet. Selv tak.